Altså, det er alle sammen Fed & Plays Random. Og i dag spiller vi Mortal Kombat 1v1, mig og min fætter Mike. Igen. Og vi tager noget random. Cassie Cage. Kenshi. Jeg fik Cassie. Nu jeg fik den gode. Alle de går rundt med sult med bobler. Sult på mine bobler. Klar far at gøre. Nej, det plejer han ikke. Jeg skal nok snakke lidt højere. Nå, undskyld. Det plejer jeg bare at gøre. Prøv at se, hvordan det går, det går sådan en lille pige. Hvor du gør? Jeg vil bare first hit. Du fejrer benene væk under mig. Nu har jeg landet, hvad med botten? Åh, hvor ser det nice ud. Okay, hvad har jeg? One mind, one blade. Round two, fight. For that, I agree. Yeah. Bitch slap. Final round, fight. Not straight up. Wins. Too hard. God damn. Damn, man. Så bare random igen, eller hvad? Ja. Tipper jeg det hver gang, jeg ligger lige. Ha, ha, ha. Skal vi tage, ja. 3, 2, 1. Kano, Jax. Ja, ja. Ja, det er rigtig virkelig, det der. Det er to robotter mod hinanden.
til, hvornår jeg er king. Han kan fucking bruge sit øje. Se det? Sapper din pik af. Jamen, robotter har nemlig ikke nogen, så kom igen. Jeg har robotarm. Just a second right, Sonya. Okay, så kigger vi. Knife, tore. Okay. Oh, what? Laser, eye burst, air cannon. Kano ball. Nice. Kima lag og rap. Ja. Just a second rate, Jarek. Nej, det er unfair. Robotter kæmper i vand. Fight! Oh my god. Oh, I would against that. Okay. Oh, der var noget der. Det skadede sgu. Til at finish med. Hey, du vil skære dig selv i halv. Nej, altså, hvor var det mit skæg? Så du ikke snart til at ud og gøre det? Var det fint for i dag? Ja, jeg tror det. Det er været lidt sent nu. Ja, nå.
Sis.